så skal vi anmelde en serie, og som I kan se, så er Kasper blevet skiftet ud med Marie Monson. Her, velkommen til. Tak for det, Anne. Vores nye anmelder. Gad vidst, om vi kommer til at brække internettet nu. Det er, og TV2 mødes endelig. Det er det. Endelig om sider, ja. Så sidder vi i samme skærm. Eller ikke DR og ikke TV2 ja. Mødes endelig. Nok snarere mere korrekt, ikke? Jo, som tiderne er nu. Men det er fandme dejligt. Ja, det er så hyggeligt, du vil være med her på What to What. Og du kommer til at være sådan fast anmelder fremover. Så det bliver hyggeligt. I dag skal vi tale om, blandt andet apropos, TV2's nye store dramaserie. Ja. Næste gang kan vi tage en DR-serie. TV2's nye store serie, Dansegarderoben. Og det er jo Louise Mirets og Ditte Hansens stort anlagte serie, må man sige. Ja, de har skrevet manuskript selv, de har instrueret for første gang, og spiller selv med i mindre roller i filmen. Hvis vi lige skal sætte scenen, hvor er vi henne i serien? Jamen, vi er på bagscenen af Cirkusrevyen på Bakken i Klampenborg, og vi er i starten af 70'erne, 1973 tror jeg, den er sat til. Og så følger vi ligesom alle de her sådan kor- og dansepigers liv. Sådan de piger, som ellers har været usynlige altid, bortset fra på plakaten, ikke, hvor de skulle være sådan lidt godt for øjet, ikke? Og de har måttet leve under nogle ret sådan vanvittige, sexistiske og sådan patriarkalsk styrede systemer derhen. Og det handler den her serie om. Ja, fordi stjernerne, det er jo klart, de store stjerner, som vi kender fra revyerne, det er Dirch Passer og Preben Kaas og Jørgen Ryg og Kjell, Lili Broberg, Lisbeth Dahl dukker op ny og sådan noget, ikke? Altså, og men så har de har valgt de der Louise og lige flytte kameraet over til de der står i baggrunden, nemlig de der dansepiger. Og der skal danse en ny dansetrup af de her kvinder, og det skal der være holdt audition på. Og så følger vi så 8 forskellige kvindeskæbner, kan man sige, eller kvindehistorier i løbet af den her serie. Og vi skal jo lige sige, det er en serie på 8 afsnit, det kommer til at blive alt. Men vi anmelder her på basis af de 2 første, som vi har fået adgang til. Og så kan vi jo altid se, om vi skal vende tilbage, når vi har set hele serien en gang. Men det er de 2 første afsnit, vi anmelder ud fra. Ja, hvis man skal sådan udnævne en til at være hovedperson, så vil jeg nok lande på Marie Bakhansens... Susi, ja, som er en, hun er eks-professionel danser og bor sammen med sin frisørmand og deres lille datter. Og hun vil rigtig gerne have det her job som dansepige på Bakken, fordi at hun tjener penge for sig selv for at stikke af fra sin voldelige mand. Så der er sådan en virkelig mørk... Jeg var lige ved at sige slagside, men det er det ikke, fordi det er jo sådan set en ret væsentlig og ret vigtig del, synes jeg, af den her serie, at den har den her mørke bagside, som fortæller, hvor liv og død det kunne være for de her piger. Ja, fordi det der med alvoren i den, altså, og det mørke og det lyse, fordi umiddelbart, når man ligesom bliver præsenteret for alle scenerne, og scenarierne, så er det jo meget sådan let og danser, og der er lårben, og der er kavalergange, og der er sjov, og der er mænd, der lige skal hen og græmse lidt på babs og nutter og sådan noget, ikke? Altså, så det er jo sådan meget, først og ikke er tilforladeligt, men så ligger der jo hele tiden sådan noget, sådan lige under overfladen, ikke? Synes du, det er balanceret godt nok? Det synes jeg, og jeg synes, at det havde været en markant dårligere serie, hvis ikke det havde været der. Hvis det ikke havde været der. Ja, og den ligger jo fint i tråd sådan med den tone, som de der Louise ellers har lavet, både med deres tidligere tv-serier og deres film. Altså det her med, at de bruger humoren og komikken til at fortælle nogle gravalvorlige, sådan, eller sætte lys på nogle gravalvorlige problematikker. Og det gør de virkelig også her. Og Marie Bach Hansen, hun spiller røven ud af bukserne, det gør, synes jeg. Hun, altså, hun har nogle, altså, hun har nogle nuancer I sit spil, som sådan virkelig kan vende sig fra dyb sårbarhed til styrke på 3 sekunder i et spejl. Det er ret vanvittigt at se på. Ja, hun er virkelig en af de stærke præstationer i den her. Men der, de der ting, vi snakker om kvinderne og sådan
de kønsulige ting, kan man sige. Ikke? De ligger der jo hele tiden. Det bliver italesat i forhold til deres løn. De får virkelig, virkelig dårligt betalt. Ikke? Er dårligere end musikerne. Også fordi de er bare nederste hierarkiet. Og vi ser sådan et møde, hvor alle de der revystjerner sidder inde. Og så kommer dansepigerne ind og skal lige præsenteres. Og det bliver sådan lidt et tag-selv-bord for alle herrerne. Vi får lige at komme hen og enten sige eller noget, sådan noget ret sexistisk, eller føle røre, ikke? Det er hands-on vurderinger, der vi ser der, ikke? Jo, det er vist rigtigt nok i virkeligheden. Jeg tror nok, at Dita Louise har interviewet mange af de gamle dansepiger og skuespillere, og sådan, der færdedes på Cirkusrevyen. Og det var simpelthen sådan en stemning. Altså, det var virkelig liderligt, altså. Ja. Ja. Men på kigger du på med et værst blik? Det var virkelig liderligt. Fy, fy, babab. Dengang. Men det er jo det, der gør, at altså, den får sådan en, der ligger jo en feministisk tone, synes jeg, godt man kan tolke det på. Det kan man i hvert fald godt tolke, tænker jeg. Ja, ja, jo. Jo, helt sikkert. Det er jo også fuldstændig sådan i tråd med Dita Louises tidligere temaer. Altså, de elsker jo at ligesom tage den her kvindekamp op igen og igen og igen. Og på den måde synes jeg egentlig, at den her, altså, selvfølgelig kan man ikke sammenligne med nogle af de der voldsomme dokumentarfilm, som TV2-dokumentaren, men jeg synes, at der er om noget... Me Too, ja, om MeToo. Ja, okay. Men jeg synes, der er noget groundbreaking i den her, altså, fordi den på en eller anden måde, selvom det er fiktion, så sætter den spotlight på nogle af de allerstørste kulturkoryfærer. Vi har altså netop Jørgen Ryg og Prem Kaas og Dirch Passer og hele det system, for det er altså ikke kun mændene, den er gal, men det er jo også alle kvinderne, der er, altså, rablende vanvittige og siger de grimmeste ting om hinandens kroppe og sådan, ikke? Mm. Altså, jeg synes faktisk, den her, den har karakter af en tikkende bombe omkring, altså, skal vi begynde at kigge på det der nu og sige, altså, måske var det bare slet ikke lige så rosenrødt, som vi godt kan lide at tænke tilbage på. Men dog stadigvæk pakket ind på sådan en måde, så helt almindelige familier, der sidder derhjemme fredag aften eller lørdag søndag aften, og skal hygge sig lidt, fordi de tror, det er en ny Carmen Køllers eller Matador. Altså, at den er jo jovial nok til, at meget den ligesom jovial, stadigvæk ryger ned, ikke? Jo, og den er fyldt med små, ikke fyldt med, men der er masser af sådan nik tilbage til de her amerikanske dansemusicaler, eller sådan noget Singing in the Rain og sådan, ikke? Der er jo sådan nogle små intermezzoer i løbet af serien, hvor det er, at der er små dansescener, altså, hvor man ligesom bliver trukket ud af fiktionen og hen i en anden fiktion, en endnu et dybere lag fiktion, ikke? Ja. Som er meget fint, og som ligesom er en ny måde at fortælle den her slags bog, vil jeg sige. Jeg nævnte indledningsvis, så har Ditte og Louise, de har jo også instrueret, og det er faktisk første gang, jeg interviewede dem her forleden, hvor de sagde, at det, der havde været for dem, det var, at de ligesom kunne følge, altså tage hånd hele vejen rundt 360 grader om deres projekt, og det havde været vigtigt for dem. Men spørgsmålet er jo så, hvordan deres instruktørarbejde så ligesom er lykkes eller ikke lykkes i den her serie. Var der nogle ting, du tænkte over i forhold til instruktionen? Jeg er umiddelbart sådan ret imponeret af deres instruktion. Der er selvfølgelig her og der, hvor man tænker, kunne det have været anderledes? Men altså, nu nævnte vi også Marie Bach Hansens præstation før, og altså, du ved, de dessinger, hun er blevet givet, er i hvert fald altså, går klart igennem. Og så er der nogle vidunderlige, altså det er jo meget typer, og der er nogle virkelig skønne præstationer her og der. Altså Søren Sætter Lassen som skrædder Ole, tror jeg, altså, ja, hvor, altså ja, ja. Som er sådan helt over the top og kæmpe overspil, men altså, jeg har lyst til en spin-off bare med ham. Altså. Og så Louise Mier selv som tutor, dansekoreografen, er også en god karakter, synes jeg. Alt i alt lyder det jo meget godt. Jeg er bare nødt til lige at nævne en lille sten i skoen for mig, og det var simpelthen perukkerne. Ja. Ja. Tænkte du også over det? Ja, det gjorde jeg. Ja. Og jeg sad flere gange og spekulerede på, om det var noget, om det var meningen, at det skulle se så parykket ud. Altså, om det var sådan noget, der skulle få det til at ligne en fiktion, når vi nu også havde de her dansemusical-indslag og sådan, ikke? Altså, om det var med vilje, at de ville få det til at ligne noget staffage. Det er meget eller velvilligt tænkt, synes jeg. Ja, men det tænker jeg også. Jeg vil virkelig den her serie det bedste, ikke? Men jeg ville virkelig ønske, at de havde brugt naturligt hår til alle, for det er altså ikke alle, der har parrykker på. Men nej, dem, der har, kan man virkelig tydeligt se det, og det larmer. Ja, det larmer. Altså simpelthen for meget, hvor man tænker, ej, det kunne I godt have gjort bedre. Vi har lige set det andet periode-drama, Carmen Køllers,
som hvor man ikke tænkte overhovedet over det. Altså, så det kan gøres bedre, vil jeg sige. Når det er sagt, så skal vi kaste nogle stjerner efter den. De her to afsnit af den. Jamen, jeg kan godt lide at være sådan Etta Cameron, så jeg den får 5 stjerner fra mig. Ja. Ja. Du er helt op på 5 stjerner. Jamen, det er jeg faktisk, og det er der mange grunde til. Altså, og perukkerne trækker lidt ned, men ikke nok. Altså, jeg synes, den er vigtig, og jeg synes, at den er både underholdende og sjov. Og så har den her mørke side, som jeg synes er det allervigtigste i virkeligheden. Jamen, de ting er sådan set enige. Jeg giver den 4 store stjerner. Og grund til, at den ikke når helt op på 5, fordi den er egentlig tæt på, det er, at jeg stadigvæk sidder efter de her to første afsnit, og mangler egentlig at blive rigtig følelsesmæssigt ramt. Hmm. Altså, jeg sidder meget sådan og synes, at de her kvindekarakterer, vi følger, er interessante, men jeg kan ikke mærke dem sådan helt indeni endnu. Og man siger, at det kan komme, det kan sagtens komme med noget mere dybde i de kommende afsnit, men jeg manglede den lige lidt her på de første to. Så, men altså en klar anbefaling, ikke? 4 og 5 stjerner til dansegarderoben herfra. Så se den.